Og han skal have lov til at åbne stævnet, mine damer og herrer. Giv det en stor hånd for borgmester Stig Vestergaard. Men jeg vil gerne ønske alle sammen held og lykke. Vi har også nogle dygtige samaritere, ved jeg. Hvis der skulle være en enkelt lille uheld, det håber jeg ikke sker. Men jeg vil gerne ønske jer alle sammen held og lykke med dagen i dag. Velkommen til DM i BMX 2013. Og hermed erklærer jeg stævnet for åben. Held og lykke til alle sammen. Yes. Tak til borgmester Stig Vestergaard. Næste hold på gangen, det er piger 12, 13 og 15 plus. Det er en ordentlig klynge, må man sige. Det er Emma bag skorstenen, det er Josefine fra Sydhavns BMX, det er Louise fra Sydhavns BMX, det er Jasmin fra Køgevejens Klub, Julie fra Køgevejens Klub, Amanda fra bag skorstenen og Sofie bag skorstenen. Det er simpelthen Emma, der har lagt sig i spidsen her. Med Amanda på anden pladsen. Upti! Det er Tim fra femmeren. Det er Henrik fra IKAST. Det er Kim fra Store Vorte. Det er Martin fra IKAST. Så det er Kim fra Sydhavns BMX, det er Ronny fra Sydhavns BMX, og det er Ralf fra Sydhavns BMX. Det er nogle af de gamle drenge, vi nævner her, og hvis de når hele vejen rundt, så er det sandt tilfredsstillende. Det er Marci fra IKAST, der simpelthen har lagt sig i spidsen, han giver sgu gas. Det er Martin først, og det er Henrik på nummer 2, og så har vi Ronny på en tredjeplads. Og Ralf Bruns. Skal vi lige give en hånd?